Hej med jer. Hvad hedder I? Hej, jeg hedder Julie. Jeg hedder Signe. Okay, og hvad skal I nu? Vi skal til Ghana på studietur. Okay. Og hvad regner I med, at der skal ske der? Vi skal møde en masse sjove mennesker og møde en ny kultur og selvfølgelig varmen. Ja. Vi har en kontaktklasse dernede, som vi skal ned og besøge. Okay. Så, hvor vi hver har fået sådan enten 2 eller 3 elever, som vi har fået tildelt. Ja. Og så har vi skrevet med dem igennem en længere periode. Okay. Hvad tror jeg bliver den største omvæltning eller overraskelse? Jeg tror, at kulturforskellen kommer til at spille en stor rolle, men også deres engelske. Det tror jeg bliver en udfordring at forstå og tale med dem. Ja. Men det bliver helt sikkert sjovt. Ja. Og hvad glæder I allermest til? Og komme lidt væk fra kulden og så ud og opleve kakaoplantagen, helt sikkert. Og møde dem, der vi har skrevet med os. Ja. I må have en god tur. Jo, tak.